Tyskerne har lidt meget under 2. verdenskrig, det ved vi alle. Jeg er taget ud til Ohlsdorf, kirkegården uden for Hamburg, hvor at, jeg lige nu sidder ved soldaterkirkegården. Og jeg synes, den er helt bestemt et besøg værd. Og særligt det her område er meget, meget bemærkelsesværdigt. Imellem stenene er der simpelthen plantet jordbær og lavendel. Så kan man jo selv tolke ud fra det, hvad man vil.